Hej så YouTube. Hej. I dag der spiller vi zombie Apocalypse. Zombie Apocalypse. Aberration. Så er min våben. Det tjekker vi her. Ja, det er mit våben, og vi er soldater, og vi skal udforske den store by Kim. Og vi begynder nu. Skal jeg køre? Ja, du kører, og hvis I kan høre den der lyd, det er vores radio. That's fantastic. Det er en zombie eller en survivor. Survivor. Kører. Der er en survivor. Kører. Giver du max gas? Det kører. Jo, du kan. Nej. Nej, han er små vores råd. Det er lige meget. The dumb ass. Det kører. Jeg kan ikke simpelthen køre. Hvorfor? Så her. Jeg tror, vi er væk fra den der nørd. Så vi hopper ud. Nu nakker vi op. Nu kommer han derovre. Jeg kører. Kom nu. Jonas! Jonas, kør! Jonas! Kom ind! Du kan alligevel heller ikke ramme ham. Han skal ud efter os. Ja. Vi kommer nok ikke til at komme ind i Kent lige i den her episode, men i næste episode, der kommer vi. Lige nu der er vi lige på flugt for en eller anden. Galning. Men bare rolig, folkens. Jeg kan ikke gøre sådan noget nu. Assholes. Det stod der. Det er assholes. Ja, det er det. Kom her til far, man. Skal vi køre ind i den? Folkens, vi se en splatter ud. Nej. Fucker. Fuck. Shit. Jonas. Så dump ass. Vi går resten af vejen nu. Hvorfor? Jeg har ikke lyst til at være her. Ja, op. Jeg kører. Hjemme har man stadig det. Så med pistolen. Hvorfor? Nick. Nu Kent. Så noget 3D her stadig. Vi kører lige derind først. Og YouTube, når vi kører derind, så laver vi det næste afsnit, og der kører vi ind i Kent. Vi ses YouTube. Ja. Hej. Ja.